Det her, det er vores Nakiri grøntsagskniv fra vores Rose-serie. Som det selvfølgelig ligger lidt i navnet, når jeg sagde grøntsagskniv, så er den helt store spidskompetence simpelthen det her med at hakke grøntsager. Så kan du simpelthen bruge din nakirikniv til ligesom at få hakket de her små stykker godt ud. Det kunne også være, hvis du har en lidt større grøntsag, som f.eks. et spidskål, som kan være lidt svær at have med at gøre, så gør længden eller bredden på bladet simpelthen, at det er noget nemmere at hakke, hvis du gerne vil have de her lækre lange stykker spidskål. Drømmen og målet med lige præcis den her knivserie var at skabe en knivserie, som både en professionel kok kunne bruge i hans køkken, når der virkelig er fart på, og de skal bruge noget rigtig godt redskaber til ligesom at kan lave de helt perfekte snit og hak til deres madvarer. Men også en knivserie, som er helt fantastisk at have derhjemme i det private køkken, som er ekstremt pænt at se på, når du har det hængende fremme, men samtidig også er i høj kvalitet, så du kun skal tænke på at lave sindssygt god mad, og ikke skal tænke på at ødelægge din grøntsag eller dit kød, når du skærer det ud. Selve knivbladet på den her Nakiri-kniv er lavet i 67 lag højkvalitets stål med en kerne af VG10-stål i midten, som ligesom er knivsæggen. Den har 62 HRC på Rockwell-skalaen. Det betyder sådan set, at stålhårdheden den er rigtig høj i forhold til traditionelle knive. Og det betyder så igen, at du kan få en knivsæg, som er sygelig skarp, samtidig med, at den holder skarpheden i rigtig lang tid. Selve skæftet på den her Nakiri-kniv er designet i samarbejde med professionelle kokke. Fordi de professionelle kokke, de ved, hvad de gerne vil have i deres køkken, når de arbejder. De skal være rigtig effektive. De skal samtidig kunne holde rigtig godt på deres knive, sikkert på deres knive, så de ikke kommer til skade. Det har vi selvfølgelig taget med videre over i et almindeligt design. Rigtig flot, minimalistisk design, hvor man ligesom kan sige, at knivebladet går ligesom i ét med selve skæftet. De bløde kurver her, diamantformen i bunden her med de bløde kurver, og ligesom indsnævring hele vejen op til knivebladet gør, at kniven ligger fuldstændig fantastisk i din hånd, og du kan arbejde med den i lang tid. Vi har valgt at placere vores logo diskret mellem knivebladet og skæftet, fordi når du får nogle knive fra os, så mener vi, at du skal kunne have de her knive hængende fremme, og de skal kunne udstråle deres lækre design uden nogen som helst form for forstyrrelse.